Jeg hedder Claus, og jeg skal tale om orker og demokrati. Og først så vil jeg fortælle lidt om, hvem jeg er. Derefter vil jeg fortælle jer en fantastisk, simpel model for, hvordan man gør orker mere demokratiske, og lidt også om, hvordan man gør børn mere demokratiske. Og så til sidst så vil jeg komme med en solstråle historie, hvor man får lidt tårer i øjnene, som overviser jer om, at jeg har ret. Det er det, der kommer til at foregå nu. Jeg hedder som sagt Claus Rosted. Jeg har skrevet 17 bøger om rollespil. Jeg har lavet rollespil professionelt siden 2002, og som hobbyaktivitet siden 1993. Og til hverdag, så laver jeg rollespil på polske slotte, hvis jeg kan slippe afsted med det. Og ellers så laver jeg ting som at lave rollespil for skoler, biblioteker, banker, fagforeninger, museer, og hvad jeg ellers kan få folk til at betale mig penge for. Så rollespil er noget, jeg ved noget om, og nu vil jeg gå videre til at sige det, jeg ved noget om. Jeg ved nemlig en lille smule om, hvordan man lærer orker og børn at deltage i aktiviteter, og i det her tilfælde at deltage i demokratiske processer. Jeg kan ikke huske, hvad der står præcis på min slide, men det er noget med demokrati og medborgerskab. Virkeligheden er nemlig sådan, at folk gerne vil høres. Ligegyldigt om de er orker eller mennesker, så vil de gerne høres. De vil gerne have, der nogen, der lytter til, hvad de har at sige. De vil gerne have medindflydelse, og de vil gerne bestemme noget. De vil gerne være med. Det gør man meget simpelt. I hvert fald, når jeg har orkerne med ud i skoven, så gør det, hvad orkerne de stemmer om alting. Så når jeg har en 20-30 orker på en given søndag i en dansk skov, så får de lov til at stemme. Og det betyder, at orkerne de starter dagen med at komme med planer for, hvad de skal gøre. Og så forestiller man sig, at der står sådan nogle børn. De mindste af dem er 7-8 år, de ældste af dem er 13-14 år. De er alle sammen klistret grønne i ansigtet. Nogle af dem har en læderjakke på, for det er sådan orkagtigt. Nogle af dem har et reelt kostyme, så de ligner lidt mere orker. Nogle af dem har bare et brun, sådan brun lagen eller sådan noget i den stil. Så de ser orkagtige ud, og de er alle sammen bevæbnet ved latexvåben, og de vil alle sammen gerne banke nogle andre. Og så starter man med at sige, hvad skal vi gøre i dag? Så stiller orkerne sig i en cirkel, og så bliver der fremlagt planer. En hver ork har lov til at komme med en plan. Og nogen, så er der nogen, der rækker hånden op, og så gennemgår vi dem og siger, ja, Krudteugle, hvad er din plan? Orker hedder sådan nogle ting. Og så har Krudteugle en plan, og det kan være sådan noget som, vi skal bygge basen, fordi Krudteugle vil helst ikke slås, for han er 8 år gammel, han vil helst bare bygge basen og hygge med de andre børn. Og så er der nogen, der siger, nå, hvad med dig, Ulsok? Hvad er din plan? Jamen, jeg synes, vi skal lave elverne om til orkpizza. Og nogle gange, så er planerne rigtig simple. Vi skal banke det røde hold. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Nogle gange, så er planerne sådan, forholdsvis konkrete. Vi skal lave base, indtil vi ikke gider det mere. Og nogle gange så er planerne rigtig, rigtig avancerede. Så er der nogen, så lægger vi os i træerne og får dem til at tro, at vi er riddere. Og så når de kommer, så er jeg en troldmand. Og så nogle gange så stopper sætningerne bare. Fordi børn for det meste ikke kan finde ud af at formulere komplicerede sætninger eller lægge gode planer. Det er okay. Og de kan slet ikke gøre det, når de skal tale i forsamling. Og der står alligevel 20 andre børn og kigger på en og tænker, nå, flot hjemmelavet kostume, du har der, men det der med ordene, det har du ikke fået med hjemmefra. Det er okay. Det vigtige er, at de får lov til at rent faktisk fremlægge en plan. Og når vi så har gennemgået alle planerne, og hvis det er de mest bizarre planer, så tager jeg lige og opsummerer. Så det, du siger, det er, vi skal lægge os i et baghold, og du skal lade, som om du er en troldmand. Og siger barnet, ja, det var det, jeg mente. Og så stemmer vi. Så får alle orkerne lov til at stemme. Man stemmer ved at række hånden op, det er meget simpelt. Så siger vi, hvor mange skulle have Ulsoks plan, det var det med orkpizza. Så er der nogen, der siger, og så tager vi og går igennem, indtil der er blevet stemt, og alle planer har fået lov til at blive stemt på. Så til sidst så bliver der selvfølgelig spurgt, hvor mange snød under afstemningen. Det er der nogle gange nogen, der gør, men det får man ligesom, det får man kørt ud af dem ved at banke dem lidt. Og så bliver der også meget, meget vigtigst, jeg slutter altid af med, når jeg laver det her, så slutter jeg altid af med at spørge, hvor mange synes bare, det er sjovt at stemme. Alle orkerne op med hånden. For det er sjovt at stemme. Det, der så sker, det er, at den plan, der rent faktisk er blevet valgt af de demokratiske orkfællesskab, det er den, der bliver ført ud i livet, og tit bliver den ført ud i livet på den måde, jeg alligevel gerne vil. Så er det sådan noget med, nu bygger vi basen, for det er jo det, vi har bestemt, det går der cirka 10 minutter med, og så skal vi ud og lave orkpizza, fordi det er det, de fleste af børnene vil alligevel. Men det betyder, at der er en direkte payoff af at komme med og formulere en plan, have en eller anden form for vision op i hovedet, formulere den over for det demokratiske fællesskab, få dem overbevist om, at din plan er den bedste, og så få dem til at stemme på dig, og så rent faktisk føre det ud i livet under nogenlunde kyndig lejlig vejvisning af den pædagogiske voksne med ork-ansigtet. Det er mig. Men det betyder, at de oplever, at de får lov til at være med, de får lov til at blive hørt, og de får rent faktisk et payoff, hvis de gør det godt, fordi de andre børn lytter til dem. Hvor mange andre steder i det danske samfund får man som 9-årig træning i demokratiske processer? Ikke særlig mange er svaret. Og de steder, hvor man gør det, der er ikke særlig meget reelle konsekvenser, som er spændende for en. Der er nogle af mine, der gik på Christianshavns Gymnasie, så sagde de, at der havde vi elevrådet fik trumfet igennem, at cykelstativerne blev malet i en anden farve. Det er jo sikkert mega fedt for dem.
Mit gæt er, for de fleste af eleverne på Christianshavns Gymnasium, så var det fucking lige meget, hvad farve cykelstativerne var. Men havde man kunne få lov til at diskutere ting, som må vi ryge has i timerne, eller kan jeg bare få lov til at få fri, jamen, så kunne det være, nogle flere havde været investeret. Og virkeligheden er, at for dem af os, der sidder rundt omkring i bag tv-skærmen, eller her i aften, hvor foredraget bliver holdt, så er det sådan, at det er ikke specielt vigtigt, om man angriber elverne, eller om man bygger base i skoven. Men for de børn, der er derude, så er det sygt vigtigt. Så er det virkelig noget, der betyder noget, fordi de er investeret i det, og de vil gerne have lov til at bestemme. Det får de lov til, og nogle gange går det galt. Det er en sørgelig goblin, der er billedet af. Han hedder Daniel i virkeligheden, og her der er han trist. Ingen ved hvorfor, men det virkelig er. Nogle gange går det galt, fordi børns planer er helvedes dårlige. Så bliver det noget andet. Så har man fanget vikingehøvding og brudtet ham i ansigtet eller sådan. Men det er stadig sjovt. Det redder ikke verden. Men det giver mere deltagende børn, fordi de tager nogle af de processer og noget af den erfaring, den tager de med videre. Hvis man i 3 år har været ude i skoven hver anden lørdag og lært om nærdemokrati i praksis og lært det er sjovt at stemme, men så er der måske lidt større chance for, når der er nogen, der spørger i klasselokalet, skal vi lære om Hitler eller om Stalin, så stemmer man, fordi det er sjovt at stemme. Og det kan vi godt lide. Det var det sådan korte, simple intro til, hvordan man laver demokrati med børn. Så får I lige the sob story, som skal overbevise jer om, jeg har ret. Det her det er nemlig Alfred. Alfred er ikke en ork. Alfred er et fantastisk knægt. Han er en af vores solstrålige historier, og derfor bruger vi ham som eksempel. Alfred var 9 år, da han startede til rollespil ude i skoven i min frivillige forening, Rollespilsfabrikken. Og Alfred, han er en lille smule autist. Ikke sådan så, at han slet ikke kan kapere verden, men sådan så, at når han kom derud i starten, jamen, hvis der var for mange børn, så tog han hjem igen. Og hvis der ikke var en dragt i den farve, Alfred gerne skulle have, jamen, så blev det lige lidt for overvældende, og så måtte han hellere tage hjem igen. Det løste vi selvfølgelig ved at sørge for at finde ud af, hvad for en hold Alfred godt kunne lide. Han kunne godt lide at være en af ridderne. Og så sørgede vi for at lave en dragt specifikt til Alfred. Og da han fik den dragt, der var hans personlige, så der altid var nok dragter i Alfreds farve, der både Alfred han strålede lidt, og hans mor hun kunne jo ikke få tårerne ud. For det var rigtig godt, og der var plads til ham. Der står nemlig også her. Autist, det er faktisk en fejl, der skulle stå. Har autisme. Det er 2 forskellige ting. Alfred er selvfølgelig meget mere end en autist, selvom han har autisme. Så klipper vi lige til 14 år. Det vil sige 5 år efter, der er Alfred, han har spillet rollespil i skoven i 5 år. På det her tidspunkt, der er Alfred, han er holdleder for 15 andre børn. Han har sit helt eget hold, som er en eller anden, også en ridderorden. De synger sange, Alfred holder prædikner, fordi han er ikke bare ridder, han er også ridderpræst. Og mest af alt, så banker de andre. Alfreds hold er ikke specielt demokratisk. Det gør mest af alt, hvad Alfred og nogle af de andre drenge, der styrer det, synes. Og nogle gange, så stikker planerne op i hovedet af. Og så bliver de aldrig rigtig kommunikeret ud. Og så ser Alfred, og så går han, og så står de andre og tænker, hvad sker der nu? Om vi må hellere finde nogle af banker, det er nok den vej. Men det vigtige er, at vi starter med en forholdsvis forskræmt lille knægt, som ikke rigtig kunne tåle, at der ikke var ting, som, eller der var ting uden for sådan, hans kontrol, og uden for, hvad han havde planlagt. Og så lige pludselig, så står han et par år senere, og så han kunne hjælpe med en af vores sejeste knægte, en af vores sejeste unger derude, fordi han styrer sit helt eget hold, han bruger endeløse mængder energi på det tidspunkt, og sover ikke om natten, når det går galt og sådan noget i den stil. Åh, har jeg nu fået lavet Bibelen rigtigt? Der var mange, mange komplikationer, men det betød i hvert fald, at han fik et sted, hvor han fik lov til ikke bare at blive hørt og ikke bare at blive rummet, men også rent faktisk få lov til at udvikle sig til højre og til venstre. Og det... Jeg mistede lige mit segue til næste sætning, det kommer her. Det er der en grund til. Grunden er selvfølgelig, at når vi laver rollespil, så er det en forsimplet virkelighed. Den normale virkelighed, som vi befinder os i, den er ekstremt kompliceret, og det betyder, at der er alt muligt, man skal forholde sig til. Når man spiller rollespil, især når man gør det sådan ude i børneskoven, så er det rimelig simpelt. De grønne, det er fjenderne, de røde, det er vennerne, de blå, det finder vi ud af, om de trækker deres våben eller ej. Det er til at holde styr på, hvad der foregår, og man kan få noget træning i at navigere i den virkelighed. Og jo mere træning man får i at navigere i en forsimplet virkelighed, jo bedre bliver man også til at navigere i den rigtige, komplekse virkelighed. Det giver også mulighed for at afprøve noget identitet. I det her tilfælde, det at være leder, det at stille sig op og holde tale. Også en arena, hvor man kunne gøre det, uden at der var nogen, der blev fyret, eller man ikke bestod sine eksamener. Fordi hvis Alfred holdt en dårlig prædiken, så gik det nok. De andre børn dræbte ham ikke. Rigtigt. Så er der plads til forskellighed. Der er mulighed for at bygge ind i et rollespil, at vi er forskellige. Hvis man godt kan lide at være det stille barn, som ikke siger noget, så får man rollen som den stille troldmand, der ikke siger noget. Meget simpelt. Eller også, så prikker vi lidt til barnet og siger, skulle du ikke i dag spille rollen som den, der snakker rigtig meget? Så siger barnet, jo, det vil jeg gerne. Og så kommer de hjem, og så siger forældrene, men han har jo aldrig talt før. Eller kunne hun lide at slås med svær? Og så siger de ja, for jeg fik lov til at prøve det. Sidst men ikke mindst, så er der nogle trygge rammer, fordi der er sådan nogle dejlige mennesker som mig og de andre mennesker, der laver rollespil, som siger, der er plads til jer, vi kan jer godt, vi er spændende mennesker, og vi gider godt lege, og det gider jeres forældre ikke, haha. Men det betyder, at der er nogle trygge rammer.
Og alle de her ting gør, at man kan den her slags fantastiske ting, om det er at lære ork og demokrati, eller det er om at give en autistisk knægt en mulighed for at vokse som menneske. Det kan man ved at lave rollespil. Tak.